mennesker hernede. Så uanset vejr og vind, det er min, skal nok se at komme afsted herned til. Der er virkelig gang i sangen her i koret. Man tænker ikke umiddelbart over, at alle sangerne har en eller anden form for lungesygdom. Jeg har lidt kol. Jamen, jeg har kol i svær grad. Og så drejer jeg dårlige lunger. Jeg har kol, og min kone har astma. Så det er så lungesygdommen. Lungekor i Hobro samles hver torsdag og består af ca. 50 medlemmer. Der findes lungekor ud over hele Danmark, for på landsplan er det nemlig mere end en halv million mennesker, der lider af vejrtrækningsproblemer. Altså, man skal have en eller anden form for nedsat lungekapacitet for at være med i lungekoret, men jeg står ikke og, beder om at få en udskrift af en journal, når man kommer ind. Sangerne starter altid op med nogle øvelser for hele kroppen, for det er vigtigt, at lungerne bliver klar til sangen. Så derfor gør vi meget ud af at få varmet godt op i skroget og få noget blod igennem musklerne. Og bagefter så synger vi en masse sange, som er en blid måde at motionere lungerne på. Så hvis vi er ved at være varme. Det er ikke kun lungerne, der bliver motioneret. Nej, koret giver også sangerne noget helt andet. Får en masse livskvalitet, en masse glæde, og også at ens lungekapacitet bliver bedre, fordi vi øver rigtig meget og synger rigtig meget. Og det gør jo altså, at det er en udfordring. Hos lægen kan vi formåle vores lungekapacitet, og det er blevet bedre i de to halvt år, vi har gået her. Derudover så er det sådan, at mennesker, der synger sammen, de også udsender, hjernen udskiller oxytocin, som er det her lykkestof, som gør, at man får det rigtig rart. Og der er også forskning, der viser, at folk, der synger sammen, knytter særlige bånd. Efter et par timer synges den sidste sang. Jamen, man er jo altid glad, når man går hjem herfra. Det er man. Jeg er meget mere positiv og glad og har fået energi, når jeg går hjem. Og lyst til at foretage mig noget. Så det er en god ting. Jeg synes bestemt, de synger med deres lunges fulde kraft. Altså, det er sådan, at alle dem, der sidder og har administrativt arbejde, de sidder op ovenover. Og de kan høre alt, hvad vi synger. Så det er ligesom sådan en ønskekoncert. De har skruet op for radioen, kan man sige. Det kommer bare hernede fra. Så der er bestemt fuld gang i sangen.